Godt. Så vi har købt noget kanel, og først så kunne jeg ikke finde noget stødt kanel, så det fandt jeg omsider. Men så fandt vi det en helt kanel, og så tænkte jeg, så kunne vi jo lige så godt prøve at se, hvordan det ser ud. Så hvis du lige klipper posen op i gang. Og for jeg vil mose. det skal stødes. Støbes. Stødes. Støbes. Ja, den er ikke nem, hva'? Vi skal lige... Der stod noget på pakken om... Ja, så skal vi se engang. Den er sjov. Kanel kommer fra kaneltræets bark. Helt kanel anvendes blandt andet til syltning, gløgg og rødvinspunch. Rødvinspunch. Gløgg. Nå. Men nu skal vi skal bare prøve at støde det selv. Så det vi kan se her, det er, at det er sådan en rulle. Ja. Vi kan se, at det er sådan en rulle. Så det er simpelthen en rulle. Det er, altså barken er rullet af træet. Wow. Så nu skal vi gerne prøve at se, om vi kan få det til at se sådan der ud. Så hvis du putter det ned i morteren. Ja, du skal ikke tage fat i kameraet. Jeg er efter Martha. Martha, jeg tror også, vi alle tre bliver nødt til. Så man må ikke slå morteren ned i, den skal mases ned i. Ærgerligt, så vil jeg gå bam bam. Ja, det kan godt være, at jeg bliver nødt til det måske. Ellers så skal jeg gøre det. Sådan der. Tak, Sådan. Så er der hul på den. Jeg kan godt gøre det i sådan en halv time. Jeg skal prøve at mase. Tag fat i den ovenfra, og så mase den ned i. Sådan ikke bare smager. Ja, det smager meget kraftigt af kanel, men du må godt prøve at smage. Må jeg også? Vi skal tage et lille bitte stykke, for det er meget... det er næsten lige før, I skal have et glas vand parat. Det er ret svært at... Så bare en lille bid. Nej, vi spiser den sammen. Du tager en lille bid, så tager jeg en lille bid. Så tager man lige. Okay. Så bare tage en lille stump hver. Det må jeg gerne. Den beholder jeg. Men det er altså, I har jo prøvet at smage. Jeg ligesom I spist kanelsnegle, ikke? Jeg kan kun suge det. Og der så blander man det sammen med sukker og Du kan godt fløde og alt muligt. Se, du kan se, det er hårdt arbejde, det her. Det smager på en måde juleagtigt. Ja, det er sådan noget. Det er en julekrydderi. Bark. Et julekrydderi. Kanel. Ja. Lad vandet blive koldt først. Skal det blive sådan her? Ja, men du kan godt se, der er lang vej. Du kan se, at få noget af det, ikke? Må jeg? Men jamen, prøv en gang. Du skal mase den ovenfra og ned. Så det meste gør det ovenfra. Jeg har heller på det sådan måde. Det var svært. Du må godt se frem og se på det. Jeg er bagefter Martha. Og det er det, du kan se, man skræller det sådan af. Så får man sådan en lang rulle. Den er skæg at se, der fra enden af, ikke? Kan man se. Den er så rullet sammen. Prøv at se den anden side. Prøv at se, den ser sjov ud her også. I hvert fald heroppe i toppen. Heroppe i toppen, der ser den sjov ud. Og på den nede. Jeg når ikke Kan prøve at se? men jeg kan også godt. Nej, det dammer efter mig. Se, den er sjov, ikke? Martin, jeg tror så snart, det er dammer styr. Prøv at se selv til. Jeg har sådan en af jer, vi kunne proppe den ned i. Kan vi putte det til dernede? Nej, først lidt. Hvor skal vi have det der færdigt? Kan du godt lide? Men det var meget rart at have noget sult. Er det stærkt? Hvis vi havde en grov C måske, så kunne vi have brugt den. Skal vi prøve at se en gang? Far, jeg var næsten lige begyndt.
Ja, men nu så vi skal lige prøve at se en gang, om det kan. Så putter vi låg på. Jeg tror, de har en si, dem der. Vi har en si. Det er en si. Det er en si. Nej, det er ikke en Nej, det er si. ikke en si. Det er en tus. Så vi kan prøve. Nej, ikke en tus. Skal vi prøve at putte den op i der? Okay, Så holder den der. jeg har den. Skal vi have. Sådan. Og så vil jeg gerne putte den næste ned. Men ved du hvad, vi kan også prøve, vi kan prøve at bruge kaffemøllen. Kaffemøllen. Hey, kaffemøllen. Er det kaffemøllen? Ja, det er Jeg kaffemøllen. vidste ikke, om den næsten lige begyndt. Hvorfor skal I så gøre det, når jeg næsten Sådan lige... her. Jeg vil bare lige knuse den, fordi det første er ret. Nej, prøv at putte den ned i. Bare putte den ned i. Vi putter den ned. Jeg skal lige have en ledning, ja. Her er en si. Og den hedder i virkeligheden sut. En sut. Skal lige have ledningen der. Skal lige have ledningen. Giv mig lige stumpen af ledningen, eller? Ledningen. Martin. Nu så, sæt det op. Skal vi tage en kørkekniv? Skal vi prøve at se, om den er god til at kværne det? Så putter vi den her ind, så vi kan se ned i. Sådan der. Put låget på. Der skal være lidt mere i. Så prøver vi at se, om er den ikke tændt? Vil du se? Nej, det er ikke det. Ja. Hvor skal man tænde? Edith. Du lige at smide alt det her ned. Hvor er tændknappen? Ja. Og du tænder den ikke. Det skal jeg nok. Det skal jeg nok. Skal vi se en gang. Sker der noget dernede? Nå, hvordan ser det ud? Det er fint ud. Er det bedre end... Sådan cirka lige Er så det bedre? godt som det her. Det Så er... putter vi det derovre. Jeg vil putte den i. Så putter den oveni. Jeg vil putte den oveni. Sådan der. Nå, så det var nemmere at bruge Kaffekniven. kaffemøllen. Men jeg vil gerne gøre det i hånden. Okay, så prøver vi at gøre det en gang til. Men jeg vil gerne. Det var min Du tur. kan putte ind i kaffekværnen og en ned der. Nå, vi har i hvert fald set, at man kan gøre